Enkefruen. Da de nåede esplanaden, var de gennemblødt af den voldsomme sne. Gaderne lå næsten øde hen. De fleste havde søgt ly under butikkernes markiser, i opgangenes gem eller på en af de mange beværtninger. Hvorfor kom du egentlig så sent i går? Spurgte Dina. Jeg faldt i søvn. Faldt i søvn? Hvad mener du? Enkefruen insisterede på at læse gammelt eventyr op for mig, men jeg fattede ikke et ord af det, så jeg faldt i søvn. Hvorfor vækkede hun dig ikke? Hun sagde, jeg lignede en, der kunne bruge lidt søvn, så hun lod mig sove. Ej, hvor er du heldig. Ejendommene ved Esplanaden rummede byens største herskabslejligheder og ragede 5 etager mod himlen. Pigerne stoppede nogle meter fra trappeopgangen og stirrede mod 5. sal, hvor enkefruen boede. Kommer du og hjælper mig i kirken bagefter? Spurgte Dina. Rebecca er efter tænkt som pegefingeren over læberne. Ja, det var da egentlig mærkeligt. Hvad mærkeligt? Forstanderinden sagde ikke, hvad jeg skulle gøre bagefter. Jamen, så kan du godt komme og hjælpe mig. Jeg ved det ikke. Det kan jo være, det tager hele dagen. Kom nu. Skulle du ikke bare hente en pakke? Det er jo det, som er mærkeligt. Forstanderinden nævnte slet ikke, hvad jeg skulle gøre med den. Ja, det fortæller enkefruen dig jo nok. Ja. Ja, du har nok ret. Mens de talte, fik Dina øje på enkefru Krantz. Hun havde åbnet vinduet på 5. sal og vinkede ned til dem med kagedåsen i hånden. Se, det er enkefruen. Hun vinker med kagedåsen. De fortsatte mod opgangen, da Rebecca pludselig standsede og greb venindens overarm. Se, hvad laver hun? De stirrede op og så den gamle enkefru klatre op i vindueskarmen. Hun vinkede ivrigt med kagedåsen, mens hun kaldte. Rebecca! Rebecca! Vil du ikke have en småkage? Pigerne blev forskrækket og råbte så højt de kunne. Pas på! Pas på! Gå ned fra vinduet! Vi kommer op nu! Nej, nej! Lød svaret fra 5. sal. Se her! De er til dig! Hun rakte kagedåsen ned mod dem, som ville hun kaste den. Men i samme øjeblik gled hun i den våde vindueskarm og faldt de mange meter i døden uden en lyd. Dina skreg, og Rebecca besvimede. Kagedåsen hamrede mod brostenene, og småkagerne trillede ud på gaden, hvor de blev opløst i sneen. Så fremlede det pludselig med folk, og posekiggernes råb overdøvede tilskuerne. Til side, til side! Få børnene væk! Kom nu! En eller anden trak i Dina, og snart stod hun omgivet af velmenende voksne. Råbene fortsatte bag hende, men stemmerne blandede sig med trafikken og vindens susen, og blev til uforståelige lyde i hendes ører. Kan I ikke se, at pigen er i chok? Lød en dyb stemme, og en badskulderet mand maste sig frem. Det var Bodke Hauge. Hvad i Korpuls navn laver du her? Udbrød han, da han så Dina. Hun skulle hente en pakke hos enkefruen. Det vil sige, jeg skal pusse kirkens guld. Hvor er Rebecca? Hun fik et større chok end du, svarede brugjernsforhandleren. Posekiggerne er ved at bære hende hen til doktoren. Men bare rolig, det er ikke noget alvorligt. Hun ville bare give os kager, mumlede Dina frem for sig. Enkefruen, hun ville bare... Kom, min ven, så skal jeg følge dig til domkirken. Hun mærkede Bodkas enorme hånd om sin og fulgte med ud at protestere. Han talte hele tiden, men hun lyttede ikke. I tankerne spurgte hun sig selv igen og igen, hvorfor enkefruen var kravlet op i vinduet. Det var jo slet ikke nødvendigt. Først da han nævnte Rebecca, blev hun opmærksom. Men hvad er der sket med Rebecca? Hører du slet ikke efter? Hun besvimede. Du skal se. Hun er snart på benene igen. Domprovsen blev noget overrasket over at se Bodke Hauge i sin hoveddør. Brugtjernsforhandleren var en sjælden gæst i kirken, og en af de få domprovsen undlod at besøge på sine hyppige vandreture i byen. Men Emanuel var en venlig mand, og han bar ikke nag. Mester Hauge, nu har jeg set det med. Hvad bringer dem til mig? Så fik han øje på Dina, smilede og vinkede hende indenfor. Og lille Dina, nøjagtig som forstanderinden har lovet, spring ud i køkkenet, så vil min kone... Lige et øjeblik, afbrød Bodka. De bør nok først høre, hvad som er hent. Emanuel så undrende på den store mand, så virrede han med hovedet, da han opdagede pigens forskræmte ansigt. Hvad er der dog sket? Den store mand rystede på hovedet. De og jeg må tale sammen. Alene. Vi kan tale i kirken. Som de vil. Domprovsen sendte Dina i køkkenet og traskede med Bodka over provstegårdens sne. Provstekonen hed Rubina.
Hun skænkede varm kakao og satte sig med Dina ved køkkenbordet, mens bollerne blev lysebrune i ovnen. Den bullerne ild varmede, og duften af hjemmebag lå tungt i luften. De havde dårligt sat sig, før Dina plaprede løs om enkefugens død. Det var en befrielse at fortælle om det, nu hvor hun havde fået det lidt på afstand, og Rubina lyttede forfærdet med. Det var dog redsomt, udbrød provstefruen, da Dina var færdig. Enkefru Krantz kom ellers altid i kirken. Jeg fatter ikke, hvorfor hun kravlede op i vinduet. Det var jo slet ikke nødvendigt. Enkefruen var jo en ældre dame, forklarede Rubina. Hun vidste nok ikke helt, hvad hun gjorde. Dina skulle lige til at spørge, hvad hun mente med det, da domprovsten kom traskende ind i køkkenet. Han var alene og så alvorlig ud. Det må have været en frygtelig oplevelse, sagde han, og brændte sig på en bolle, da han hævde den ud af ovnen. Au! Sådan går det, når man stjæler, smilede Rubina og rejste sig. Men bollerne er vist færdige. Hvis du hellere vil vente med at pudse kirkegulvet til i morgen, så er det helt i orden med mig. Dina overvejede det kun kort, men hun turde hverken være uvirksom eller komme hjem uden penge. Jeg vil gerne nu. Hvad skal jeg begynde med? Domprovsten og hans kone så på hinanden. Rubina nikkede, og Emanuel lagde sin store hånd på pigens skulder. Kom med mig. I kirken viste han hende offerkalken og den store ank. De var begge af prægtigt guld med mange ædelstene. Hun måtte stå på en stige for at nå ankens top, og offerkalken var større end et bord. Det er vist rigeligt at overkomme på en enkelt dag. Min kone kalder, når der er frokost, og hvis der ellers er noget, så står hun i køkkenet. Hvad med den, pastor Emanuel? Jeg skal ordne noget andet. God arbejdsløst. Så vendte han sig og forsvandt ud af kirken.